for Søren. Okay, sikker på det, Maja? Jakobs fødselsdag, wah, wah, wah. Han sikrer sig en kæmpe fortam, han elsker sig jo med dejlig chokolade og kager til. Og smiler han, hvor er han glad, wah, wah, wah. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Og når han fra skole går, wah, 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 så skal han hjem og holde fest, og den kommer med som gæst for dejlig chokolade og kager til. Slut, vi råber højt i kor, wah, wah, wah. Gid Jakob længe leve må og sine ønsker opfyldt på med dejlig chokolade og kager til. Hilsen hjerte fra os. Ej, nu kan han ikke høre sådan. Ej, Jakob, ikke? Ej. Var det det? Hvis der er nogen, der vil give en personlig hilsen til Pøk, så kan man også. Men ikke her.